modtagelighed og dybsindighed, som særligt sensitive lever med, den gælder både på godt og på ondt. Og som HSP, der ordret oversat fra engelsk, står for højt sensitiv person, eller den mindre ordrette danske oversættelse, som er særligt sensitiv menneske, men faktisk står for det samme. Men der registrerer man flere nuancer end andre, og man bearbejder indtryk med større dybde. Og samtidig har man den her lavere tærskel for at blive overvældet af indtryk. Og i dag er der i fagkredse, blandt andet takket være Elaine Arons forskning og store pionerarbejde på det her område, så er der en gryende forståelse for, at modtageligheden, jamen det er ikke bare et svaghedstegn, det er ikke bare noget, der gør, at vi som sensitive er mere følsomme, når livet er vanskeligt eller belastende. Det er faktisk også i gunstige omgivelser en positiv ting at have med sig i livet, sin sensitivitet, og det er en fordel, og det er en styrke. Så når vi ikke ser bort fra sensitiviteten, men tager vare på den, og bliver mere omhyggelige med, hvad det er, vi vælger, så vil vi også langt bedre kunne udfolde styrken ved sensitiviteten. Men det kræver, at vi er meget opmærksomme på at sikre de rette betingelser omkring os. Det er meget afgørende. Og i den forstand kan man sige, at det er for alle mennesker eksistentielt og vigtigt, hvad vælger vi, og hvad vælger vi ikke. Men det bliver måske endnu mere vigtigt, vil jeg våge at sige, når man er særligt sensitiv, fordi konsekvenserne er lidt større. Der var en særligt sensitiv mand, som udviklede meget kreativ og innovativ metode på sit arbejde. Han var meget dygtig og anset, og virksomheden tjente mange penge takket være hans kreativitet. Man kunne egentlig ikke anse den mand for at være en svag person, eller at der var noget galt med ham. Men han henvendte sig så på et tidspunkt i psykoterapi, fordi han overvejede skilsmisse, sagde han. I 18 år så havde han haft et godt ægteskab, men i de sidste sådan 5-6 måneder, så var det gået meget ned ad bakke. Og han havde haft alvorlige skænderier med konen, der mente, at han på kort tid simpelthen havde forandret sig radikalt som menneske. Da vi så talte lidt mere sammen, så viste det sig, at omkring det tidspunkt, hvor at de begyndte at få problemer i ægteskabet, der var der sket en forandring på hans arbejdsplads. I stedet for at sidde på enkeltmandskontor, var han blevet flyttet ind i et storrumskontor. Så der var telefoner, der ringede, kolleger, der talte, uro og bevægelser, afbrydelser og ufrivillig social kontakt. Og alt det her, han var et pænt og ordentligt menneske, og ville gerne være sød ved alle, så han klarede det i løbet af dagen. Men når han så kom hjem, så var han helt fyldt op, og han kunne simpelthen ikke holde mere ud. Og blev så ret modbydelig over for sin kone, som kvitterede med heller ikke at synes særlig godt om ham. Så de begyndte at få en meget svær relation til hinanden. Og det var jo interessant at se, hvordan løsningen i hans tilfælde, det var ikke at blive skilt. Det var faktisk, at han skulle have en anden situation i sit arbejdsliv. Og han fik nogle fleksible arbejdstider og fik lov at arbejde noget hjemme, indtil han kom tilbage på sit enkeltmandskontor. Og derefter var der faktisk ikke flere problemer i parforholdet. Jeg synes, at det er et tankevækkende eksempel, fordi det viser, hvordan helt velfungerende mennesker på meget kort tid kan blive dybt påvirket af en forandring, som tilsyneladende virker helt tilforladelig. Det skulle der ikke være noget problem med. Og det siger noget om, hvor store konsekvenser det kan have, når miljøet omkring særligt sensitive mennesker ikke er gunstigt. Og det skal man ikke sige derved, at der er noget galt med sensitiviteten. Man skal måske i højere grad prøve at se på, hvordan kan man skabe de optimale betingelser for, at den udfolder sig på bedste måde. Jeg siger noget tilsvarende, det gør sig også gældende for særligt sensitive børn. For eksempel, så vil der være visse institutioner og skoler, hvor at de bliver så kronisk overvældet, at de ikke har mulighed for hverken at føle sig godt tilpas, eller at klare sig godt fagligt eller socialt. Og så er der nogle gange i hjemmet, de reagerer. Mens problemet med overstimulering, det er egentlig opstået uden for hjemmet. Og så ligesom man tænker, at et storrumskontor, det burde ikke give anledning til større problemer hos voksne, jamen så kan man også på samme måde overse problemer i børnenes hverdag. Og flyttes så overvældet HSP-småbørn for eksempel hen til en børnehave, som er lidt mindre
og hvor der ikke er så stor udskiftning på personalet, så de lettere kan få en tryg tilknytning til nogle mennesker, de ved, at de er her stabilt, så kan man nogle gange se, hvordan de på ganske kort tid blomstrer op, og de problemer, man troede ligesom var noget, de havde, jamen de er der ikke længere. Eller for eksempel skolebørn, HSP-skolebørn, hvis man flytter dem over en klasse, hvor der ikke er lige så meget uro, eller hvor at eleverne kommer bedre ud af det med hinanden, jamen så vil man kunne se, at nogle af de problemer, der var, de forsvinder, og barnet kan hurtigere trives og koncentrere sig igen. Og det her gælder selvfølgelig for alle. Det er noget almindeligt menneske, men der er lige en ekstra tand af modtagelighed, som gør, at vi skal være endnu mere opmærksomme. Så det er noget af det, jeg gerne vil understrege fra starten her, det er omhu i valg af omgivelser. Omhu i det, vi omgiver os med, både i vores ydre miljø, men faktisk også det, som vi omgiver os med sådan indvendigt. Det er lidt kringlet sagt, men hvad er det, vi vælger i os selv at tillade at få plads? Det er, når vi bliver mere opmærksomme på det, så vil det også i højere grad være på godt end på ondt, at man selv eller ens barn tager livets indtryk dybere under huden. Og det her, jeg synes, jeg har talt med vældig mange særligt sensitive, som er andre, der er mindre sensitive, er blevet rådet til at tage lidt mere let på tingene. Slap lidt af. Ikke være så bekymret og ikke være så anspændt om det ene eller andet. Men det er sådan et budskab. Og det kan være, at mænd får at vide, at de skal mande sig lidt op og prøve at få lidt hår på brystet, eller at hensynsfuldt forældre til sensitive børn, de får at vide, at de skal ikke pylre sådan nogle børn, og det er godt for dem at få lidt modgang i livet, for det hærdes, de ved. Altså sådan nogle eksempler er der mange af, eller nogen, der får at vide, at lad være at være så følsom. Hvor mange af jer, der sidder her, der kan kende det her? Ja. Så bare se jer omkring, og jeg tænker, hvis der er nogen af jer, altså, der kan huske bare, at det her, måske bare det her øjeblik, vi kunne huske det, når I næste gang står i sådan en råd, så vil det måske kunne give en lille smule styrke til at opbygge en skælne evne, hvor at man, altså det er jo ikke fordi, jeg siger, at alle råd, andre kommer med, dem skal man ikke lytte til. Det er heller ikke sådan, at de måske ikke er velmente, men der kan i en del tilfælde være tale om, det reelt set handler om uvidenhed omkring HSP-trækket. Og så er det rigtig godt, at man som et modtageligt, sensitivt menneske ikke bare automatisk modtager budskabet, men at man lige standser op, giver det et råd, måske lige husker et øjeblik som det her, hvor der var rigtig mange andre, der også kunne genkende, at de fik nogle råd, som måske ikke lige passede til deres situation. Og så spørger sig selv, gælder det her for mig, eller gælder det for mit barn? Og nogle gange vil svaret være, ja, man kan godt bruge, at man skal kaste sig ud i noget, som man umiddelbart er en lille smule bekymret ved. Det kan det godt, men i en del tilfælde, så er det ikke det, man skal. Og her, der tror jeg, det er vigtigt at være klar over, at vi har en forskningsbaseret viden, der faktisk giver os belæg for at sige, at det er sund fornuft, at vi er mere omhyggelige. Så det er altså så godt at tage dybt ind under huden, fordi der er så mange situationer, hvor man kan tænke, jamen er det nu alligevel så mig, der er lidt for meget?